Gerda Larsen. Bistandsmodtager, indtil du blev invalidpensionist. Du er alkoholiker, storryger. Du har levet dit arbejdsløse liv på en bænk, og du er selvforskyldt syg og har kostet staten et 2-cifret millionbeløb. Og nu er det slut. I dag handler det om jeres værd som mennesker. Der er en flink embedsmand, der har finkæmmet finansloven og fundet de tabere, som virkelig koster knaster. Det viser sig, at det er en ganske lille del af den danske befolkning, der står for den alt overvejende del af statens udgifter. Sammenkør registrene. Lad os få fat på dem. Misbrugere, alkoholikere, invalidepensionister, dårlige forældre, kriminelle. Interner dem på skolerne, og lad os komme i gang. Med denne plan, der slipper vi af med samfundets absolut største byrde. Og vi kan se frem til at sætte skatten ned til 25%. Lad os slippe af med dem en gang for alle. Hej, venner. I skal udryddes, fordi I ikke har bidraget positivt til velfærdsstaten. Jeg kan tilbyde hjælp. Hvis jeg skal dø, så skal håndværkerne fandme også, fordi jeg ved, de laver så meget sort arbejde. Jeg skal nok finde ud af, hvem du er. Jeg har skabt keramikerskole for arbejdsløse på Møn. Ja, det kan jeg læse. Jamen, du har selv lige sagt, at jeg ikke skal lægges til last for et uheldigt helbred. Som skyldes druk. Med den magt, som paragraf 8 i loven om militær undtagelsestilstand tildeler mig, så dømmer jeg dig til døden for forsømmelse af dine almenmenneskelige pligter og dit ansvar over for samfundet. Kaster du lidt op?